Hej, i dag så skal vi lave beanbosset. Det er sådan noget med forskellige smage. Nu forklarer Axel, som der også har været med i mine Habanero-videoer, hvad for nogle forskellige smage der er. Den her, det kan være to ting. Dem alle sammen. Det kan enten være rådne æg eller popcorn. Dem her, det kan enten være hundemad eller lakrids. Nej, sorry. Det her, det kan enten være stinkdyrspray eller lakrids. Det her, det kan enten være hundemad eller chokoladepudding. Dem her, det kan enten være karamel eller rådden ost. Dem her. Rådden ost. Dem her, det kan enten være tandpasta eller hindbær. Og dem her, det kan enten være babylort Baby wipes. eller kokosnød. Dem her, de kan enten være pære eller bussemænd. Og sidst men ikke mindst, dem her, de kan enten være stinkende sokker eller med tutti frutti smag. Let's begin the video. Okay, hvad for starter vi med? Jeg starter med dem her. Okay, hvad var det? Enten rådne æg eller popcorn. 3, 2, 1. Okay, det er fordi, der var lidt flere af dem alle sammen, så der er stor sandsynlighed for, at de begge to er dårlige. Ej, lad mig få noget cola. Ikke tage for meget. Vi tager colaen med ind. Er du klar til anden omgang? Nej. Er du ikke? Nej, synd for dig, du skal gøre det alligevel. Slug du din? Nej, jeg har taget et tyk på den nu. Okay, hvad kan det her være, Axel? Stinkdyrspray eller lakrids. 3, 2, 1. Øden! Hvad er det, Axel? Hvad er din? Stinkdyrspray. Au! Det smager for meget skunk. Hvad? Ja. Ja, vi har kun fået nogle med de... Hvad kan det være, Axel? Hvad kan det der være? Det er den, jeg har frygtet allermest. Nå, Enten hundemad eller chokoladepudding. go chokoladepudding, bitch. Jeg tager bare 3, 2, 1. Må jeg gætte, hvad det var? Ja. Jeg tror, det var dog food. Ja, det var det. Ordentligt. Det er en lækker chokoladepudding, synes jeg. Seriøst? Ja. Sådan. Fuck, den smager godt. Den er den Prøv også. lige at- slem. For gammel ost eller Må jeg se, hvor står det der for gammel ost? moldy cheese. Hvor? Oh, fuck it. Oh, shit. Den er virkelig bange for. Også mig. Ja, okay. Er du Hvad? klar? Nej. Jeg kan godt lide, at du spiser om først. Så synes jeg, det skal vi gøre. Okay. 2, 1. Hvad er det? Caramel corn.
Hvor så det? Cameron Cold. Fuck, du er lige. Måske får du multi cheese. Er der andre af dem her? Ja, godt, der er 2. Det næste det næste lille pirat. Kan det være helt dejligt at tage fast? Det er ikke engang til det. Caramel cold. Chokoladepudding, bitch. Og du fik hundemad. Og det næste den er faktisk meget rart. Det er en hindbær eller tandpasta. Det kunne være. Okay, den smider vi bare ind i munden, fordi den er god. Lige meget hvad. Nej, Tandpasta. blåbær. Den er faktisk godt. Er det kolddag? Ja. Shit, den var vi helt med. Nej. Bob baby. Eller coconut. Okay, Godt først. Kokosnød er godt. Og hvis jeg får baby rights vibes, så dør jeg nu. Ja. Hvor er baby vibesen? Jeg synes, jeg er uheldig. Det var fandme ulækkert. Og lækkert, hvor du fik de gode. Den her, den. Hvad er Jeg kan ikke bare springe den over. Det kan enten være bussemand eller pære. Værsgo. 3, 2, 1. Nej, du starter. Pære er godt. Fuck, jeg havde bussemand. Og jeg er ikke den store bussemand spiser. Min hænder stinker. Shit, du er heldig. Ja. Det synes jeg også. Hvad er det? Det kan enten være sokker eller tutti frutti. Har det dårligt. 3, 2, 1, go. Det er sokker. Smager det dårligt? Ja. Men det er ikke nær så slemt som for eksempel rødden dag. Det er ikke så kraftigt. Der var kun 2 i, så chancen er med, at det er tutti frutti. Okay. Er det så slemt med sokkerne? Ja. Du har tutti frutti? Nej. Jo, hvad? Så slemt er det heller ikke. Synes du? Jeg synes, det smager burger. Nå, tak for videoen i dag. Det var fandme ulækkert. Ja, der er ret i. Jeg fik alle de dårlige. Alle de her lortede nogen. De stank virkelig. Det var virkelig ulækkert.